Jeg har desværre ikke selv motorcykelkørekort, men når jeg står her ved siden af sådan en fed Harley Davidson, og jeg flere gange har været i USA og se, hvordan de cruiser igennem det amerikanske landskaber, så må jeg sige, at jeg kan godt forstå, at motorcykelferie, det er noget, mange rigtig gerne vil. Motorcyklerne er jo stort set opfundet i Amerika. Harley Davidson stammer jo derovre fra, og vi har alle sammen set film med roadtrip, Easy Rider, hvor vi kørte ud i det blå, ud i ørkenen, og det vil man gerne genopleve. Man vil gerne prøve den her bikerkultur, som ligger derovre, uden dog at give afkald på sit eget liv derinde. Det foregår jo på den måde, at jeg lejer nogle motorcykler derovre til de gæster, der skal med. Og så får de en god og grundig instruktion om, hvad ruten er, og hvad der skal ske i løbet af dagen. Og så bliver de ellers sendt afsted. Jeg ligger og kører bagerst i en stor lastbil, hvor jeg har noget drikkevarer, bagage og hvad der ellers hører til. Og så går det fint. I de store byer hjælper jeg grupperne ud ved at køre forrest, så har de en stor gul bagende på lastbilen, de kan kigge efter. Ja, jeg har mange forskellige ruter derovre, men jeg har nogle kongeruter. Jeg har en kyst til kyst, som går helt ud fra Atlanterhavet, altså fra Florida til Los Angeles. Jeg har en Route 66, som er blevet mit varemærke, som går fra Chicago og 4.500 km og 8 stater helt ud til Los Angeles. Det er en fantastisk rute. Og så har jeg nogle mindre ruter. Jeg har en Arizona-rute, som tager alle highlightsene, hvor man oplever både Hollywood og Grand Canyon og ørken og Las Vegas og alt, hvad man nu drømmer om ude i det vilde vesten. Det er vigtigt, at man kan begå sig i en motorcykelgruppe. Jeg siger, at man behøver ikke at have haft kørekort i rigtig mange år, men det hjælper gevaldigt, hvis man har den agtpågivenhed, der ligger i, at man kører sammen med andre mennesker. Det er jo ikke en tur i børnekarusellen i Tivoli, det her. Den kører ikke af sig selv. Man skal selv være opmærksom hele vejen igennem. Hvis man opfylder de kriterier, så kan alle komme med.